Ja, og interessenter, det er folk, der har en interesse i virksomheden. De kan deles op i 3 forskellige grupper. De indre, de fjerne og de nære. De indre, det er medarbejdere og ledelse. Og det fjerne, det er lovgivere og medier og långivere. Nærmiljøet, det er kunder, leverandører, konkurrenter og aktionærer. Man kan stille op i et diagram, hvor Y-aksen er indflydelse og X-aksen er interesse. Og så har vi så lavet et eksempel med Paradisis, hvor man så kan se, at kunderne har relativt stor indflydelse, men ikke særlig stor interesse i virksomheden, da de bevidst vælger at købe en kvalitetsis, men er sådan set ret ligeglade med, hvordan det går med virksomheden. Udlejeren har selvfølgelig stor interesse i virksomheden, fordi der er stor indflydelse, fordi at de skal have nogle penge hjem, og Paradisis lejer deres lokale, de køber ikke deres egne. Så derfor har de lidt større interesse i virksomheden. Långiverne, det er jo dem, der låner, når de skal lave en ny virksomhed. Så de har jo forholdsvis stor indflydelse på kæden, hvordan den videreudvikler sig. Og de har også rimelig stor interesse, fordi de skal have deres penge hjem igen. Konkurrenterne, de har rimelig stor interesse i det, fordi at det går rigtig godt for Paradisis. Men de har til gengæld ikke særlig stor indflydelse, fordi at Paradisis har deres egen niche, hvor de ligesom er ene folk på markedet. Medarbejderne har stor interesse i, hvordan det går i virksomheden, men ikke særlig stor indflydelse, fordi at det er, det er job, som alle kan lære. Så det kræver ikke noget specielt for medarbejderne, så de kan bare finde en ny gymnasieelev til at stå og lave iskugler. Leverandøren, da det er en specialleverandør, så har han forholdsvis stor interesse i virksomheden, fordi han selvfølgelig skal sine penge hjem igen. Og han har også nogenlunde stor indflydelse, men ikke vanvittigt meget, fordi at Paradisis er den store kæde, og leverandøren ikke er særlig stor. Ledelsen og ejeren er i det her sammenhæng her den samme, så de har stor interesse i, at det går godt, og stor indflydelse på, hvordan det går.